Velkommen til endnu mere ProClubs. Eller hedder det ProClubs? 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 Nogen der ved det? Nogen i studiet der ved det? Slet ingen? Nej? Okay. Sammen med helt almindelige typer som JK FIFA. Jeg er fra Botox. Krause FIFA. Hvor dyb er din kærlighed? Hvor dyb er din kærlighed? FIFAMAT.dk. This my shit. Okay. The Glory Boss. Bedre kendt som Merns. Jeg kan sgu ikke trykke. Og sidst, men faktisk også mindst, Opinji. Og ja, han er faktisk rimelig normal. Man Like Robbie, skal vi med? Det er Robbie Fast and Fancy, hvis han har en YouTube-kanal. Tror du, det er ham? Nej. Men hvis vi møder folk, der hedder DT og okay, Ace, det var nok DT, de mente der. Wow, shots. Jeg lægger an over, drenge. Saks. Så jeg laver saks, hvis han ligger. Lad os tilbage. Ses. Jeg skal gerne indrømme, at jeg var et sekund fra at sige, hvorfor. Der var også den smule. Det kan være. Jeg trykkede ikke, jeg trykkede det tykkede kryds. Jeg har glemt, at jeg havde sagt det som en. Det gør det ikke bedre. Nej, det gør det bare værre. Kort. Så, Pinji. Ja, sis. Hvad skal du? Sygebold. Lidt sat ham her helt ud af verden. Whoop! Ah, okay. Kan være lige en salto der, mand. Hey, what up? Jeg ved ikke selv, hvad det var. Ja, tak, mand. Kom så. Vi har andet sådan set. Okay, Krause, han skruer om 3, 2, okay, for fuck's sake. Sådan her. Jo. Bare også med sig. Hvis jeg havde talt det, så er det. Ja. Men prøv at se. Det er sådan en arbejde, jeg vil se for mig. Det er sådan en arbejde, jeg vil vente os til. Der var jo et kort. Hallo, hallo. Så drenge, I ved hvad tid det er. Oh my god. Wow. Hvad er det, Ronaldo? Ush. Nå ja, det er lige på Pinchy sådan. Wow. Nå, no, guys, jeg har ham her. Kom så. Well done, Cross. Kom on! Hvad vil du? Jeg flækker dig. Oh my god. Nej, det er det. Hvad laver du? Jeg er vild med det. Nej, oh my god. Jeg er ikke vild med det der. Krause. Og Krause skruer om 3, 2. Ja, Matt. Godt. Godt kaldt. Oh, sat. Kom, Krause. Jeg er ikke hurtig nok til at løbe. Nogen vil have den. Ja, her. Nogen, der vil have den. Ja, tak. Jeg går. Ja. Hey, what? Oh, hey, what? Det havde bare været så typisk. Kom. Nej, det er rødt. Han er gul i forvejen. Det er rødt. Ja. Hvad skete der? Derfor lægger du den af den her gang. For fuck's sake. Oh my god, den mål, mand. Seriøst, det var lige mit mål, der. Fuck, hvad er det der? Det var lige mit mål. Åh, Mads reaktion, det er det bedste. Bare iskold, siger ikke skide. Ja, okay. Yes! Pause, lad mig løbe. Nej, jeg får ikke fundet. Han brænder alligevel. Nej, oh my god. Fuck dig, Mathias. Are you fucking kidding me? Oh, yes. Idiot. That's a joke. Oh my god. Stay rich. Det er det største joke, jeg nogensinde har set. Jamen, lækker jo, Pinchy. Er de? Nå. Ja, okay. Det er din mor, Merns. Wow. Han er kaldt for. Min mor er faktisk lidt en mild. What the fuck, man? Hvem skal egentlig spille hvor på banen? Du spiller venstreback, bare for pisse. Nå, jeg kan spille over det hele. Jeg skal op på offensiv. Krause, han er sådan en forsvarsspiller, tror jeg. Ja. Nej, jeg er sådan lidt alt muligt mand, fordi jeg er lige shit på alle positioner, så... Det tror jeg gerne på. Nej, okay, vi skal ikke spille med Dingo. Han er sådan en elite-spiller. Er Dingo det?
Jamen, hallo, hvad laver I? I snakker dingoer, dangoer, bangoer. Det er dig, der er defensiv midt. Ja, men jeg kan ikke styre forsvaret. Jeg prøvede også der. A few moments later. Oi! Jeg er tjern. Nice. Oi. Okay, nu. Så mand. Spiller aldrig mand igen. Nej. Jeg har ikke engang lagt til endnu. Så jeg var igen og råber den bare. Altså, men... Hvad spiller Kavs? Ja, det var han. Ikke spiller mig. Men hvad? Eller bare ikke spiller nogen. Der er ting, jeg... Ja, ikke noget, Mads. Nu se. Første gang med Benji. Ja, ikke spiller. Jo, det passer sgu meget. Hvis du bare lige følger op på bolden, JK FIFA. For helvede. Mads. Hvad? Nej, der er noget helt galt i den her skum-skum-leg. Skum-skum-leg. Du har ikke specielt mange venner, ved du. Sådan, Mads. Oi. Sådan. Så ser han ham. Så ser han ham i en over. Jeg går den tilbage. Det så ser han ham i en over. Ja, det er ikke kontra. Det finder jeg ikke. Ja, der er nul chance for, at man kan finde ud af det der. Så... Oh my god! Fuck sake! Du er lort. Mm. Fuck du! Nej, jeg er ikke for mit tjerne vigtigt. Du er dårligere end mig! Oh my god. Hej! Det er bare det der. Jamen, så lys op sammen. Ja, præcis. Ja. Kan vi lige aftale med vennerne her, drenge? Jo, vi kan få dem til Matt. Ja, undskyld, lad mig rette det til en mere bestemt person. Matt, kan vi lige aftale med vennerne? Kan vi lige aftale mit højre ben af skruerne på plads i den her? Det er mit venstre i hvert fald, men den her aflevering er jo mus. Sådan, det er fandme da ikke lige sådan. Top venstre. Ej, okay, wow, kan vi lige aftage, at vi skal vinde den her kamp måske, hva'? Men se hvor god. Ja. Så ligger du bare ned bagefter. Åh, oh, ja da. Det er ubesaget. 12 seconds later. Hold nu! Yeah! Oh, ja. Jeg sagde det jo, jeg lavede sidst igen. Hvordan var det noget gange sekunder til? Hvis det skulle være nogen, så skulle det være. Men det kan jeg fandme lige se. Ja, fordi du har 90 afslutninger på en kamp. Jeg kunne. Må jeg lige høre, hvor mange gange du har scoret den her kamp? Tilbage, Mads. Wow, Mads. En læg bare. Nej! Så skal jeg lige se noget sindssygt, hva'? Et enkelt. Oh my god. Åh, fake. Ja. Kan du ikke bare... Jeg skal stadig stille, det finder jeg ikke. Fake. Mias. Så kaster du. Du er din super. Kun det helt vildt. Ja, super. Rip. Rip. Oh my wow. God. Oh my god. Ja. Yeah. Well done. Fuck, jeg er godt. Let's go, Merch. And then tackling. Merch, jeg fandme fane. Det gælder JK. Hvor er jeg fane? Jo, hvad laver du? Hvad? Hvad? Oh my god, Opetti! Oh. Hvad er det? Jeg har styr på det. Åh ja. Aftablet. Okay, tak til bussen. Kom så, Mads. Tak. Nå. Jeg går op og dækker. De skruer. I got this. Nej. Det er nu. Kontra. Så kører Møns. Så skal den altså løbes. Oh my god. Nej, jeg er super fej. Oh my god. Jeg kommer tilbage, det er fint præcis. Amen. Hvad sagde du, Pinji, hva? Jeg sagde, at jeg var så fri. Jeg havde haft en frivillig, hvis du havde slået mig. Nej, kom igen. Mjernes. Oi. Oh my god. Hvad? Det ændrer jo ikke på tingene, når Krausen scorer nu. Altså. Oi. Krausen, du shit, så skyld. Møns, shit, du. Hvad er det der? Hvad siger man? Det er præcis. Hallo, jeg har en 9,1 rating. Og Matt, han er... Jeg har en 9,2, og jeg har ikke lavet noget hele kampen. Nej! Oh my god. Det brænder. Keeps, let's fucking go. Stærk det der, David Luiz. Flot mig. Wow. Yay! Let's... Ubesejret. Ubesejret. Ikke bare ubesejret, vi har vundet alle kampe. Ja, det er 5 kampe, tror jeg. Okay. Damn. Nå, nemt. Lad os se det.
Altså...